Sådan, så skulle det gerne være løs, så der er lyd på i hvert fald. Så må vi jo bare se, om det virker. Det virker det. Jeg tror, du skal prøve at følge efter de der noder der, du kan se. Den der. Dem her, jeg har lavet. Jamen, du kan se, der er de der noder, der flyver. Jeg tror, du skal prøve at følge efter dem. Jamen, det har jeg gjort, men... Ja, det er fordi, det er det der mudder, der er så glat, ja. Så skal vi lave nogle sten, du kan hoppe på. Det har du allerede gjort. Prøv at hoppe op på den sten der. Prøv at hoppe op på den. Hvad den hopper med? Det ved du da godt. Så hop op igen. Nej. Mine... Ja. Så skal du bare passe på, at du ikke får sådan en lille en i hovedet. Okay, hvad jeg har tænkt at gøre. Der fik du den lige i hovedet. Okay, jeg venter for når det er... Men der bliver ved med at komme nogen, så du skal jo bare have hen forbi. Der løb du selv ind i den. Prøv at hoppe henover. Er I kommer ned? Der gik du ind i den igen. Du er nødt til at løbe forbi og hoppe, Emilie. Se. Så skal du prøve at samle noget jord op igen, og så kaste med det. Jeg kan ikke huske, hvordan man gjorde. Ja. Oh. Jeg går ikke så godt lige nu for at lave noget, hvor det sidder fast på her. Hvorfor? Men så kan jeg hoppe på den. Sådan der. Nej. Det her var en af de der bonusbaner. Jeg vil ikke gøre bonusbanerne. Så må du lige prøve at spille lidt videre. Jeg har gjort bonusbanerne. Mhm. Og hvordan gør jeg det der? Men så skal du jo kaste noget mere mudder, ligesom jeg lige gjorde for dig. Lummer den der. Og se det der, det kommer. Hey, prøv at kaste mudder på den der. Prøv at kaste mudder på den. Nu fik vi mudder. Nu skal vi lige finde ud af at komme væk herfra igen. Ja. Han er ikke meget for at hoppe op og gribe fat lige nu. Ikke i børst. Nej, men jeg prøver bare at hoppe op for at få ham til at gribe fast, så vi kan kravle. Det han er altså bare ikke meget for lige nu. Vi skal derop. Kan vi ikke bare slå os op igennem her? Kan vi ikke bare slå os op? Tak. Nej, jeg har allerede fået nogle skattekort.
Far, prøv lige at gå bag. op bag. Hvad står der? No. You can't just volunteer me for that, DK. I don't... Nu skal jeg bare lige se, om vi fik den til at komme videre det rigtige sted. Gjorde den det? Mhm. Guld. Prøv, så du godt, hvor meget guld jeg lige så? Ja, Hvad sagde den? nu skal vi... Han er bange for at være ved kanter. Ej, hvordan kan du det? Hvordan kan du det? Jamen så skal man først tage noget jord, og så skal man slippe. Vi prøver lige igen heroppe. Det var den forkerte knap. Hey, det var lidt sejt. Men far, prøv lige at back. Prøv lige at back op. Og det kunne man ikke bare hoppe ud over sådan der. Du Prøv er... altså bare lige at tage. Jeg prøver Hey, lige. det er næsten som du er på vandet. Prøv igen. Og tag den derovre. Tag den der banan. Jeg tror bare, de vil fortælle, at vi kunne gøre det der. Hvorfor er der en banan der? Jeg kan ikke. Hvordan skruer man ind? Hvad? Hvordan skruer man ind? Skruer ind. Jeg... Er det fordi, du synes, det er for langt væk? Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor den er så langt væk. Kan vi have noget mere? Men ikke bare det, fordi den lige viser noget her. Der. Der er jo en banan. Nej. Nu gjorde den det helt af sig selv, så zoomede den ind igen. Jeg kan jo se en banan. Ja, så gå hen til den og prøv at se, om du kan få den. Han ser, den flyver sin vej. Jamen, så må du følge efter den. Ikke? Det er jo fordi, du skal prøve at kaste noget jord op på den, Emilie. Kan du huske, hvordan man kastede? Nej. Tror jeg. Du tager jord her, ikke? Og så trykker du en gang til, og så kommer den der. Nej. Og det kan være, at vi skal have en sten, måske. Hey, se. Ej, det var lige før, den var nede hos os. Der var der lige en kiste. Banan. Get it cold banan. Get it cold banan. Get it cold. Nå, så skal vi se, om vi kan få den der. Der er en sten. Der bare vent. Den kommer lige. Det kunne vi så ikke med en sten. Jeg tror, vi skal selv slå på den. Kan det også være Sådan. prøvet? Kan jeg ikke? Så kommer jeg til at rulle ind i den der. Hvordan ruller du? Ja, det er det, jeg har vist dig her. Ej, Tæt på. Men hvis du graver et hul, så kan de ikke slå dig. jeg tror faktisk allerede, vi har fået den banan der. Ja. Men prøv at se. Banan. Nu skal du følge de der noder der. Ikke? Det er også svært at være på vej. Jeg kan se den der. På enden. Hvad nu? Ja, Skal jeg gøre det her? det kan du godt. Nej. Du skal bare huske, at vi skal samle nogle af alle de der mange bananer og sådan noget, for at vi kan komme videre i spillet også, ikke? Ja, jeg tager lige noget guld. Hvad? Nå, det var da underligt, Kim, at den ikke bare
opdateret det. Det plejer den ellers at gøre. Ser Kim, at vi streamer? Ja. Nå. Han sidder lige og kigger med i hvert fald. Hvor? Hvor? Jeg tror, han sidder hjemme hos sig selv måske. Og så hvor meget guld vi har. Ja. 17.690. Hvad? Den der tror jeg ikke, du kan tage endnu. Eller hvad? Jeg ved ikke helt, hvordan den gør. Det giver os mere guld. Jamen, det er fordi, det er i jorden. Men du kan ikke gøre noget med den der endnu, Emilie. Hvad med den her? Nej, vi er nødt til at finde ud af de der noder, hvor de går hen, så du er nødt til at følge efter dem. Ikke? Det er der, vi skal hen. Jo. Men måske er det hendes musik. Den siger heroppe. Hov, prøv at se. Den der ved jeg heller ikke. Ja, prøv at se, den siger den vej. 200. Hvad står der? Der står bare, at de er i gang med at bygge noget. Hvad bygger de? Det ved jeg ikke. Jeg tryk på den nederste derhen. Hvor det ligner, at vi skal gøre noget der. Prøv at snakke med ham der. Det er en underlig hat. Jamen prøv lige at snakke med ham. Nej, ikke slå på ham. Snak med ham. Hvad siger han? Han siger tak, fordi vi fik fjernet det der underlige, der var rundt om før. Ja, kan du ikke sætte dig ned? Så. Nu sætter du dig helt væk fra kameraet, hvis du skal. Gør vi lige sådan der. Bare tryk af. Ja, igen. Det ligner en kæmpe stor banan, kan du se det? Hvad med Stonky, kan kigge på den og få bananer, så han vil spise den? Det ved jeg ikke. Prøv bare at trykke videre. De vil have, at vi skal betale så meget i guld. Det har vi ikke. Jo, det har vi faktisk. Nej. Jo, vi har. Prøv at trykke videre. Jeg siger nej. Okay, så vil de gerne, de vil kan nøjes med det der i stedet for. Så bare tryk på den øverste, det er okay. Det var ikke i orden. Synes du ikke det? Men prøv at se, der er jo masser af guld derhen, du lige kan gå hen og tage. Ja. Men hvad her går det der, men jeg venter. Det er der, hvor hende bliver spist. Hun bliver spist snart. Hun Nå. bliver... Hey, Du skal tage guldet, inden det forsvinder, Emilie. hvorfor ruller det sin vej? Det er jo fordi, den er ned ad bakke. Ikke også? Plus nu du kunne bruge den der, var det sådan der, så han, sådan her, så samler han altså også noget af guldet. Ikke? Selvom han også ødelægger nogle ting. Han har også store mus. Er du sikker på, at du har fået taget alt guldet derhen? Prøv at se, hvor meget guld der stadig er. Nu fik du lige samlet meget. Ja, så har vi lidt flere. Men måske har de gjort det, så man fik lidt mere guld, når man havde gjort. Det bliver snart spist. Okay. Er du klar? Donkey Kong er bange for at gå derned. Okay. Er du klar?
lige ved at kaste op. Det tror jeg altså ikke, Emilie. Han gjorde det. Ja. Men derfor så tror jeg altså ikke, han var ved at kaste op. Hvad sagde han? Hvad sagde han, far? Det ved jeg ikke. Han siger, hvis ham bøllen han kommer ind til planetens kerne, så er der ballade. Husk bananerne derovre. Ja, jeg havde set det. Bananer. Det ligner lidt. Er guldet penge? Guldrødder og penge. Nej, er guldet? Og guldet, ja, det er lidt ligesom penge i det spil der. Men guld, det er rigtig mange penge der. Ja, men Kim, så skal du bare tænke på, så har du genstartet det, så kan det være, at det kører lidt stabilt i et stykke tid, ikke? Hvem spiller han Donkey Kong? Nej. Kim, han kigger med. Ja, Kim. Nej. Det var hvad jeg mente. Der er ved at komme ballade. Ja, det kan jeg godt se. Okay, så gør du det. Nej, Emilie, kom nu. Spil videre, tak. Ja, det nytter ikke noget. Jeg bare spiller alt det, du ikke vil spille, vel? Han siger, at hullet er blevet lukket. Se en flue. Det er en bananflue. Så hen til det hoved der. Og så prøv at slå på det, eller gør et eller andet, ligesom de andre steder. Klar. Ja. Så var Der kommer ballade. Emilie, nej, du spiller Jo, der selv. gør. Emilie, spil selv. Den kommer. Du er jo nødt Der kommer krokodillen. Emilie, du er nødt til selv at prøve. Ikke også? Men der kommer bare en Emilie, krokodille. Emilie. Det er en ballade-krokodille. Ja, men det er derfor, du skal klare den, ikke? Men jeg skal bruge alle de andre kræfter til at gøre det der. Jamen, du har fuldt på kræfter der. Ikke? Jeg vil gerne slutte spillet nu. Ej, Emilie, vi kan ikke slutte spillet nu. Nu sidder der nogen og har ventet på, at vi skulle fortsætte. Ikke? Hvis du skal lave YouTube-videoer og streame, så kan man ikke bare stoppe. Vel, det gør de heller ikke dem, du kigger. Vel? De spiller bare og prøver deres bedste. Men jeg er ikke klar til det. Men sådan er det bare i spil, Emilie. Om man er klar eller ej, så nogle gange, så er der udfordringer. Og så må man bare prøve. Der står bare noget. Det betyder ikke noget for dig. Men hvad står Kim, han skriver også nu, at du kan klare det. Han tror på, at du kan. Bare sig later. Det nederste. Prøv nu bare. Vi gør lige der. Dem du sidder og kigger på YouTube, de har heller ikke nogen, der bare lige hjælper dem, vel? De gør det altså selv. Mhm. Nu skal du huske at styre lidt, ellers så braser du snart ind i væggen. Prøv lige at styre ordentligt. Prøv lige at styre ordentligt. Du skal ramme nogle af alle de ting, der er der. Jeg er bare klar.
Der kommer en krokodil. Emilie, prøv nu at tage det roligt. Det er jo bare et spil. Ikke? Og så kan det være, at du fejler første gang. Så kan du prøve en gang til. Man er bare nødt til at prøve, ligesom mor siger, ikke? Den er ikke klar. Vi gør det her. Banana. Det kan samle masser. Man skal have fundet. Den kan vi ikke få nu, tror jeg. Hvor meget var det, den skulle bruge? Vi har brug for den der. Ja, må jeg lige prøve at se. Lige nu så siger den i hvert fald, at det er den her nede, der nok er den bedste, vi tager. Skal vi se. Få, hvad er den her? Fast charge, det behøver vi ikke. Far, ved du hvad hende gør? Sætter i spillet. Så gør hende også det her. Bare kig. Så gør hende det samme. I hear someone in trouble. Let's go. Halløj, Machine Fix. Det er Sonny. Halløj, Sonny. Så var der et skørt dyr, der var der. Banana. Hov, der var lige et bananstykke, så du det? Så skal du holde begge knapperne inde ved den der, så du får de to øverste. Så du får de der super banankræfter. Så kan du slå dem i stykker. Så du se, der stod, du skulle bruge Y. Den her over. Så bare skynd dig videre. Og så skynd dig ned og slå på den næste også. Der var et lille bøl. Skynd dig at slå på den. Det er stadig Y, du skal bruge. Okay. Nej, Mille, det er Y. Den her. Nu skal du lige høre efter. I de andre, der graver du dig ned. Det kan du da godt huske. Skal jeg op? Prøv at vent. Gør lige sådan her. Prøv lige at gå tilbage. Hvad nu? Så prøv at hoppe ned i den der. Så skal du trykke på A nu. Sådan. Ja. Hvad nu? Ja, det ved jeg ikke. Prøv det. Må jeg lige... Jeg ved ikke, hvad du gjorde der. I wonder if there's a village up ahead. En village? Mhm. Overhovedet. Det er en skøring. Prøv at se. Der var jo slet ikke noget farligt at gå ned til, vel? Det er en Så skøring. det var lidt noget pjat at være bange for at hoppe derned Det for. var en skøring. Ja. Emilie. Ja. Ikke? Ja. Hvad betyder det der? Hvad siger den? Den siger bare, at de der bananer, de er blevet taget. Emilie, kan du ikke snart sidde stille? Hvad nu? Jeg venter bare på dig. Du skal ikke spørge noget om, hvad nu til mig. Det er dig, der bliver ventet på. Zoologisk have Er det lige før, det er sådan nogle girafdyr, der er der i hvert fald. og et hus. Ja. Hvad var det for en? Sådan en af de der underlige flade nogen, jeg kan ikke. Det er nogle små dyr. Jeg prøver at grave den ned. Ja. Secret. Der fandt du lige noget hemmeligt. Prøv at se der på væggen. Hvis nu du kunne bruge den herovre, ikke? Til at samle ting op med.
Det er altså, du skal altså bruge den der, når du bare skal slå lige ud, ligesom jeg har vist dig rigtig mange gange. Ikke? Fordi ellers så graver du dig hele tiden ned, Emilie. Så fik vi lige sådan en 4. et blad. Hvor er det er? Ja, altså man skal lige have samlet forskellige ting her for at gå op i level for at opgradere sig. Om det er Assassin's Creed, det ved jeg ikke. Der er mange spil, der kører med sådan et system. Ja. Og jeg er bare i min secret. Så du, hvad der bare over på væggen også. Der er lige sådan noget bananstykke. Ja, den har jeg. Og der er lige sådan en mere der også. Cool. Jeg skal vist at slå lampen. Det ved jeg ikke. Prøv at hoppe op i den. Der er mange bananstykker. Hvordan kommer jeg op? Men så skal du bruge enten den her, så du slår opad, og så skal du bruge hop. Og så kan du bare gå hen på væggen og kravle opad også. Har du helt glemt, hvordan man gør? Ja. Se, nu fik du også gjort ligesom jeg gjorde, ja. Sej. Men du kan altså ikke lige køre ind i den der. Så er du nødt til at lige at slå den. Fik du et til blad? Ja, jeg skal bruge den der og den der. Ja, men de er jo nok gemt andre steder. Der er vi nødt til at bruge... Du er nødt til at bruge hans kræfter for at komme igennem den væg. Der er en stor en der. Det kan være, at du skal skynde dig at slå ham. Skynd dig over at slå ham også. Der fik du lige et blad mere. Hvad nu? Nu skal du bare opad. Så du. Der var en stor pøl der også. Og der er secrets, man lige kan se, når man har superkræfterne på. Prøv at gå den her vej. Så kig den vej over. Den vej længere. Og se, der er noget secret derinde. Og der er mere derhen. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Du er nødt til at bare gå hen til den. Prøv at slå på den. Den var stor, den der. Prøv at se, det var den første af dem derovre. Måske vil den hjem. Jamen, det var jo noget hemmeligt, ikke? Så må jeg gå, når de kommer. Så skal du bare huske at have alt guldet. Så husk, du kunne bruge den der, så han lige slog ned i jorden. Så han samler, ikke? Ja, guld. Nå. Jeg tager lige alt guld på stien. Halløj, PLT. Hvem hedder Chris? Det er ham her, der hedder PLT. Der er inde og kigge. Der var lige en diamantbanan. Nu graver du dig ned under den i stedet for. Så prøv at hoppe ind og slå. Ej, lad mig prøve det her. Hvad sker der? Ikke, du skal hen til bananen og slå den. Sådan der. Banane. Prøv at se, jeg tror. Det kan jo være, hvis du har samlet nok ting, at du kan få lov at købe ny
farve pels og nye bukser og alt sådan noget her også. Jeg kigger lige. Ikke? Jamen, jeg tror, det er den der, du skal snakke med for det. Jeg siger, hvad er den deroppe? Den siger, at den accepterer fossiler, som man kan finde på den der planetdel, du er på nu. Og hvad Som sker der, hvis jeg betaling. tager den? Hvad Så hvis du gerne vil ind og se, hvad de har, så skal du trykke på den øverste. Og ellers så skal du trykke på den nederste. Nu har du allerede brugt alle dine... Den der kan du også købe, men så kan du slet ikke købe mere lige nu. Nu nåede vi jo slet ikke at se, hvad der var andre ting. Ja. Hvordan klæder? Så skulle du hen til klædeskabet. Hvorfor åbner jeg så vildt sådan her? Fordi han er en stor vild abe. Jeg kan bare se. Det er fordi han nok bare tænker, jeg vil bare kigge lige med det samme. Nu ligner hun lidt en cowboy. Cool. It's time for me. My pants. Looking Nu har han ingen bukser på. Nu har han næsten morbukser på, de er jo fyldt med blomsterblade. Det er morblomster. Eller morblomster. Nu er det. Nej. Ikke mere. Hvordan bliver hans normal farve? Det er den øverste. perfect. Det er rød. Der står naturlig farve pels. I'm a cowboy. Er jeg klar? Så trykker du bare på B, hvis du er færdig med at skifte tøj. I'm a cowboy. Mm-hmm. Hvorfor kan man ikke have en til? Hvad for en skal jeg tage? Du skal bare tage den øverste. Jeg plejer ikke at have bukser på. Jo, Donkey Kong plejer at have bukser på. Nej. Hvad for nogle bukser havde han på? Fra start af? Ja. Det kan jeg ikke huske lige nu. Han havde ingen bukser. Jeg synes bare, du plejer at have bukser på. Der var lige et kort. Undskyld, men jeg stjæler nogle af dine ting. Kan man få mad også? Det ved jeg ikke, om man kan der. Ja. Du købte lige en stor banan af ham. Ja, det er også svært at have lyst. Jeg vil have en mere banan. Men det kan du nok ikke. Det var, du skal have slået den, ja. 300. Men vi har allerede mad, så du behøver faktisk ikke købe noget, Emilie. Og vi har også masser af balloner. Så jeg tænker ikke, du behøver købe noget lige nu. Jeg tænker bare lige nu, så skal vi prøve at spille videre. Vi har jo slet ikke undersøgt noget. Emilie, prøv at se, du har allerede 25 af dem der. Du har nærmest ikke brugt nogen, så du behøver ikke købe de der balloner. Undskyld, men jeg stjal det en igen. Ja. Undskyld, men jeg stjæler jeres ting. Nej, man stjæler ikke rigtigt deres ting. Det kan være, at du bare skal prøve at komme videre. Prøv at se her. Prøv at se alt det guld, du står lige ved siden af, du slet ikke har taget. Ej, hvordan så du det? Fordi du er løbet rundt om det rigtig mange gange nu. Jeg tror faktisk, der er mere guld. Prøv at se derovre. Du har ikke engang taget det hele.
banana. Katten danser tango. Er jeg klar til at gøre det her? Men du kan jo prøve. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Bare prøv. Jeg tror måske, du skal bruge superkræfterne, for at du kan trykke på den. Eller slå til den der. Der blev vi lige spist. Men det er den der gør, at vi kunne komme forskellige steder hen. Kan du huske det? Jamen, hvad sker der, hvis jeg siger B? Men B, så går vi bare tilbage. Tror jeg. Det var mit ben. Det skal lige hen. Ikke? Så kommer jeg tilbage. Jeg er sulten igen. Jeg bare trække mig lidt. Hvad? Hvorfor? Ligesom far. Ingen har set jeres streamer med 2. Mormor sover. Der står minevognen. Den er inde i det der lille af. Kan du se det? Jeg får se, hvad jeg havde gjort, mens du ikke var. Ja, så må vi finde ud af, hvad vi skal, ikke også? Hvor er du løbet hen? Må jeg prøve at se rundt? Ja, og du er løbet højere op nu. Ja, så må vi lige have kigget rundt. Prøv, kan man slå den der? Is. Skal jeg lige prøve at kigge lidt rundt imens? Ja. Jeg har prøvet at tage den der ting om. Ja, så prøver vi lige at kigge her. Men så du godt, hvad der lige for? Alt muligt lille her, vi skal have fjernet. Tror du, vi kan komme derind? Banditter. Jamen, du skal bruge dine kræfter. Så starter vi lige nu. Ja, siger hun, at det er her, at vi skal slå det i stykker herfra, snakker hun om. Så slå den der. Ja, nu kigger vi jo lige, hvad der er, ikke? Kan du åbne den?
Kan du godt lide det, jeg havde købt til ham? Prøver vi lige at få samlet nogle af de ting, der er her inde. At vi Gør det ser... der. Der var lige en banan, den havde jeg ikke engang set. Som der blev lilla. Ja. Hvor blev det der bananstykke af? Fik vi det, mund? Eller faldt det mund længere ned? Det fik vi. Ja, det tror jeg faktisk også. Halløj, Retro. Hej, Sonny. Nej, det er en, der hedder Retro-kongen. Ja. Der var lige en ballon mere. Det er Sonny ikke. Det ved jeg ikke, Emilie. Hvad sagde du så? Jeg tror, det var det. Fordi det er kun dig, der har snakket om Sonny. Jeg har ikke sagt noget med Sonny. Retro-kongen, ikke Sonny. Han er en retro-konge. Han er en anden en. Det er ikke Sonny. Udlægger vi lige huset her for at se, hvad der gemmer sig. Det er ikke et hus, det er et skæng. Det er da sådan lidt et hus. Det kan være, det er deres hus, ikke? Nogle af bøllerne, der lige var der før. Okay. Det kan være, det er derfor, den der den er gemt herinde, som vi skulle finde. Okay. Og hvad der så er billeder af nogle af de her bøller? Jamen, det er jo... Det er jo bøllerne, der er her. Så er det jo derfor, der er billeder af det. Vil du bare have masser af guld? Nu får jeg bare lige at ødelægge det hele her. Okay. Når bøllerne kommer, så bliver de mega sure på Donkey Kong. Ja, Og hvorfor? det er jo fordi, vi ødelægger alt deres ting. Det er godt. Det der, de deres tager bare græs. Så skal vi prøve at aktivere her. Det er bare fløjt. Så kan vi lige se, at hun synger. Ikke mere. Donkey Kong fløjter, og hun sang. Hvad skal vi så gøre? Kan du huske det? Hop. Hov, jeg hoppede ikke. Ej, må se. Nu får vi bare det der oppe i hovedet, hvis vi hopper. Hvad skal vi så gøre, tror du? Slås. Nej, You can do it, DK! Jamen, sådan skal der også nogle gange bare være, Retro, hvis det er det, man lige har brug for at komme ud og hygge lidt. Så fik vi lige en banan mere. Prøv at se. Den Og har det kostede os ikke engang noget guld. hvad? Nej, det kunne jo være, at det havde kostet penge at få lov at køre den der minevogn, men det gjorde det ikke. Ja, man må ud og mænge sig med pøblen og være ung, ikke rigtigt? Hvor er det at se. Jeg kom til at slå på den der giraf der. Jeg stod også helt tung. Er du klar? Så kører vi et sted hen. Jeg er stadig lidt sulten. Ja. Men nu må du lige vente til mor hun kommer tilbage. Ligner Har du lidt. lige set røgen, der kommer ud? Det er regnbuerøg. Du ved godt, det der er is, du kan se. Det der er faktisk is. Nej, det er jo en af de der andre der. Nej, jeg mener ikke huset. Jeg mener det der om. Det er is. Tror du det? Jeg tror, det er noget krystalglas, for det lyder sådan, når det går i stykker. Is lyder også sådan. Nej. Du slog den stakkels sten. Ja, det er hvad der kan ske. Og bare tage den tilbage. Vognen? Ja. Ej, Jeg mener ikke dig, jeg mener kun vognen.
Men jeg tror ikke, vognen kan køre tilbage, uden vi er med. Hvad er der noget hemmeligt herinde? Ja, jeg har så mange kort. Jeg har også taget mange kort til at se, hvor de gemmer sig. Vi kan se noget mere hemmeligt her lige nu. Noget derovre. Så du det? Nå, det var bare den der. Fly! Jamen, det er en af de der bonusbaner der, hvor man også skal ind. Eller... Det er ikke bonusbane, men det er bare noget bane, hvor man skal ind. Lige se, om der er noget, der gemmer sig herinde. Vi kan ikke have alle bøllerne. Nu er jeg stadig sulten. Må jeg godt få en mere? Ja. Så er der lidt bøller. Brug dine kræfter! Det tror jeg ikke, jeg vil holde når jeg skynder mig bare at slå på dem. Er det ikke en sjov lyd? Jo, du var næsten ligesom Donkey Kong. Sådan jeg lavede lyden. Ja, Donkey Emilie måske. Der fik vi lige et blad mere. Vi har ikke kun 2 blade. Jo, vi har kun 2 blade. Du har jo brugt de andre blade på at købe. Ikke? Ved du godt, det der monster, det der bøl. Der var lige en secret her. Der var lidt blade mere. Kan du se der bladen der? Kan du se mit skattekort? Ja. Så tror jeg, det er ved at være tid til, du får lov at prøve igen. Så skal jeg lige slå på det. Ja, fordi jeg kan se den der. Hvorfor se en her der? Det er okay. Den er ved flere år for bananer her. Det er quicksand. Det er quicksand. Nej, fordi vi falder ikke ned. Prøv at se, hvad der gemmer sig derinde. Men jeg er nødt til at komme. Hey, Minto. Så jeg kan godt se, hvad jeg Der var lige en kiste også. Den havde jeg slet ikke set. Jeg havde kun set, der var bananen, der gemte sig. You found a map! Hvorfor viser den blade nu? Dem der man kan få. Det er fordi, det er bare noget af det, man skal samle i den her. Ui! Ja, du bliver ved med at trille derover, synes jeg. Det var godt nok stort. Det kan være, du skal bruge superkræfterne til den der, Emilie. Det tror jeg. Nej, prøv nu. Prøv at aktivere superkræfterne, og så... nu trykker du på den forkerte. Sådan der, og så slår du ham bare alt, hvad du kan. Nu kom du ned. Hvor blev han af? Fik du klaret ham? Det kan være, du skal skynde dig ned. Der var en hemmelig banan dernede. Der var en kiste, og du kom for langt ned til bananen. Nu er bananen op over dig. A banana! Husk nu at bruge den rigtige knap, ikke? Emilie, du graver nedad lige nu. Du skal bruge den her, når du skal lige ud. Okay. Banana. Ej, nu spiser jeg sådan. Jeg har jo ikke verden mere. Ja, men hun er godt nok lidt nervøs for mange af de der fjender der. Så Ja. vi kæmper lidt med, at hun selv skal prøve. Der var et lille firben. Så er det lige alt det guld der. Stop. Kan man så hoppe ned i stedet for bare at kravle? Der er også banan der. Husk, du kunne bruge den der op til at samle det, der var rundt om dig. Kom tilbage. Sådan er det altid. De små der, de tænker ikke altid lige så logisk, som man gør som voksen, når man har prøvet alle mulige spil. Ja.
Hvis du kan følge de der noder der lidt viser dig, hvor du skal hen. Ligner det, jeg er i gang i. Det ligner, du er i gang med at samle lidt guld. Er du klar? Der var lige en stor guldklump, så du det? Så du prøver at gøre det der igen, hvor man bare lige ruller ned? Men du trykker bare på den her om. Nej, ikke den. Hvad så? Hvor man kunne... Det var man skatede. Ja. Det gør, at vi skal have det guld der. Hvorfor skal man have så meget guld her? Fordi at man skal bruge guldet til at betale med. Hvorfor vil den have, jeg skal Det gør hun skam også, det er jeg sikker på, PLC. Er du klar? Ja. Hvorfor vil den have, jeg snakker med den? Snakke med mig. Det er jo bare fordi, den har vel fortalt dig noget, men det har vi jo allerede gjort. Jamen, hun fik lov at prøve lidt på papirer her tidligere. Mens Emilie, hun ihærdigt ventede på, at der skulle streames. Hun ville jo helst starte med at streame klokken 6:30 i morges. Nu er der kun et æbleskrå og kerner tilbage næsten. Så jeg tror, de har spillet... Emilie har fået lov at prøve at lige lave sine figurer og... Ja, Emil, hvor cool var. Mit tøj var helt rød, og mit hår var bare sort. Ja, det var det. Der var lige en stige der, man kunne kravle op af. Jeg tror bare, du skal prøve at blive ved med at kravle lige nu. Jeg har gravet 100. Ja, der var jeg ikke helt klar til at stå op for at streame, må jeg nok sige, der klokken 7. Ja, så er det lige, hvad tror du, man skal der? Der var en stor bølle af. Eller er han en bølle, eller er han en ven? Han er en bølle. Hold da op, byggede han... Ej, prøv nu, Emilie. Nej, jo, prøv nu. Den er for stor. Nej. Brug nu dine kræfter. Emilie, tag det roligt. Og så bare prøv at gå hen og slå på den. Nej, husk at bruge den rigtige knap. Husk at bruge den rigtige knap. Så lad os se, du klarer det jo, ikke? Bare bliv ved. Ja, op og slå på ham bøllen der. Prøv at se, alt hans liv, det er ved at forsvinde nu. Bare bliv ved. Ej, han slog dig. Så skynd dig, han at slå på ham igen. Ej, han slog dig igen. Ja, slå på den der, så slår du hans våben i stykker. Skynd dig at få taget æblet. Husk at bruge den her. Jeg hjælper dig lige med tryk. Så skynd dig hen og slå på ham nu. Sådan der. Jeg tror, du klarer ham nu. Ej, han slår dig igen. Skynd dig på igen. Så tror jeg, at du er ved at klare ham nu. Sådan der. Du klarer ham. Helt selv. Okay? Så du godt hans øjne? Ja. Det tog i den. Hvad tænker du på, Mintyk? Jeg har ikke fået sat alt muligt op med streamerbot endnu. Hvad det, kan man snakke med ham nu? Ja. Fedt. Nej, jeg har ikke fået lavet follow... hvad hedder det? Hvad siger den? 2 sekunder, jeg skal lige svare, Mintyk. Jeg har ikke fået lavet noget med following på, hvad hedder det... med streamerbot. Jeg har faktisk slet ikke rigtig fået kigget på det. Så den er slet ikke åben lige nu. Så, men jeg skal have taget mig sammen til, når vi sidder og laver det her, fordi at det kunne være lidt sjovt. Og nu er jeg jo også kommet op på de der 25-26 followers, så nu begynder jeg snart at kunne lidt mere, så kan det være, at jeg får taget mig sammen. Far, hvad siger han? Skal vi se. Du vandt over mig i den her kamp.
siger han, ja, mens han er træt, tror jeg. Tror du ikke, det er sådan, han siger det? Du fik lige en nøgle. Nej, jeg har den ikke, den er der. Ja, men det var fordi, den selv fløj derhen. Ikke? Men det er jo så, Kan vi du kan træde den? Nej, men det er så, vi kan komme videre. Og lige nu, så tror jeg altså bare lige, vi skal huske at prøve at kigge, hvad der er, inden vi bare går videre, ikke? Der var lige et æble, tror jeg, det var. Og det er lige... Hvis det viser rød, så er det et æble. Hvis det hviler gul, så er det guld. Hey, guld rimer lidt sammen med guld. Og hej Anna. Hej, Anna. Hun skriver, at det er den seje gymnastikpige. Ja, det ved hende mor fortalt. Ja. Og så siger hun, hej, det er kyllingen. Det er mig. Ja, men lige nu har vi bare en and, tror jeg, ikke? En lille gummiand. Og kan du læse, hvad der står til Anna? Der står bare, I don't give a duck. Hvis det er det, du tænker på, hun skal se. I don't give a duck. I don't give a duck, give a duck. Det kan jo være, det var dig, der lige skulle løbe rundt og samle noget af alt det her guld, og ikke mig. No. Nej, tag den der røving. Nej, men der er ingen grund til at tage alle æblerne, jo. Fordi prøv at se, du har fuldt liv deroppe. Du har liv i alle de 4 hjerter. Hvad sker der, hvis man mister alle hjerter? Så dør man. Hvordan ved du det? Fordi det er sådan, at det fungerer i spillet. Nu har jeg spillet rigtig mange spil med sådan noget. Og der er noget, der gemmer sig herinde. Skal vi lige prøve at kigge? No. Nå, skal vi prøve at se, hvad der sker? Men nu skal vi lige tage den der. Ja. Hey, det var lidt sjovt, du bare skate på i dag. Der var det i secret. Jeg var ved at sige exit. Ja. Der er ikke lige noget her, vi kan se, der gemmer sig nogle steder. Jeg tror bare, vi skal prøve at... Jeg har ikke lyst til at skrue den her. Fordi jeg bliver bange. Jamen, der er ikke noget at blive bange for. Hvad? Og jeg er bange for, at der kommer bøller. Jamen, der er ikke noget at blive bange for. Tror du, vi kan slå de der rør der? Det kan vi ikke. Jeg tror bare, han får ondt i hovedet, når vi gør det. Så. Guld rimer på guld. Nej, guld rimer på gul. Ja. Der er bananer dernede, du skal ned og have. Prøv nu bare at hoppe ned. Der skete jo ikke noget farligt sidst du gjorde det, vel? Der var du bare lidt pivet. Men der var ingen farlige ting. Party. Der er i hvert fald guld dernede. Nej, det er ikke en party. Tror du ikke, det er sådan nogle konfetti-rør? Det ligner det næsten. Banana. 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 Så prøv at se. Så er der den her nede, den siger, at vi burde kunne få nu. Okay. Så er det bare, at det gør, at den bliver hurtigere. Hvis man har brug for at få superkraftige, så får man dem hurtigere. Ja, den virker ikke her, Anna. Jeg har slet ikke fået sat sådan noget op. Det er ikke en fest, se. Ligner det en fest? Jeg ved ikke, om de holder fest dernede. Der er i hvert fald alle mulige ting, vi skal have kigget på, hva'? Ej, skal vi ikke lige snakke med ham? Jeg vil lige høre, hvad han har at sige. Hvad siger han? Han siger, ham der bølleaben, du kan se hovedet der, han har været der, og han har pillet ved deres store mixer.
Og den bliver ved med at dreje sådan der rundt, som om den snart vil springe i luften. Og man vil ikke falde ned. Nej, det er... kan du se, der er et bananstykke derhen? Men så er vi jo nødt til at få ned. Nej, du skal jo bare gå der. Det ligner lidt konfetti. Er du sikker? Hvad hvis jeg lige gør den op? Han skriver, at Theodor, der er hans dreng, han er lige så gammel som dig næsten. Han skriver, at han kan også godt klare den, og så det, han tror også, du kan klare den. Og han kan godt forstå, hvis du synes, banen er lidt farlig lige til at starte med. Og husk du den her, du skal bruge, når du er lige der ved siden af, ikke? Og min far. Ja. Det har lignet lidt konfetti. Ja, det er det, jeg siger. Men det... Og lyset af lidt guld, der også er der, du ikke har fået til. Hvad skal jeg, hvis jeg slår dem her? Det ved jeg ikke. Nu slog du konfettikanonen i stykker. Ej, jeg tror, de holder fast. Hvad? Det er nok bedre i Mario Kart så, fordi at, hun har ikke prøvet Smash. I Mario Kart. Der var bare en, der hedder PLT. Han foreslog, at du skulle spille mod Theodor, som er Mentus dreng, der var på din alder. Ham du også har set lidt streame nogle gange sammen med morfar. Ja. Der var lige et bananstykke. Hey, det var lidt heldigt, den bare kom. Ja. Det kan jeg godt Det se. kan være, at du bare skal prøve at gå videre nu. Han er der igen. Hvad skal du nu sige? Han siger bare, at vi skal videre. Du skal videre, Donkey Kong. Kom tilbage. Hej, Theodor. Hej, Theodor. Hvad sagde du, hej, Theodor? Det er fordi, jeg kan se, at Theodor, han har skrevet her. Han kalder sig Sonic Shadow. Hvorfor? For det gør han bare. Når han spiller ligesom jeg kalder mig Chicken L. Ja. Og du indtil videre bare har været Emilie Musen. Du kom derover. Tak for... Ja, Emilie Musen er det, hun har blevet kaldt indtil videre. Skal jeg lige hjælpe dig? Nej! Æblet stak af. Jeg kan godt se det der. Ja. Jeg tror simpelthen bare, det er at grave sig ned under den. Theodor. Snak med giraffen. Det var slet ikke så farligt. Med giraffen. Han fortæller bare, at den der, den kan bære mange bomber. Den minevogn der. Jeg så der lige en banan, der gemte sig herovre. Hvor? Eller et stykke af en banan. Hvad? Ja, det var godt, du fandt noget guld. Det er masser af guld, vi har. Vi har 4 blade. Vi har en af de, der har 0 af dem der. Vi skal til at få nogle af alle de der ting, så vi kan vinde. Ja. Når vi ser på alle de nye. Der er flere ting lige her. Hvad? Der var lige guld der i hvert fald. Jeg vil bare sige, bare hvis vi finder noget guld, så kan vi bare lige vende et par gange. Så prøver vi at køre videre her. Jeg tror måske man samler dem der. Så kan vi få lov at kaste med noget her. Hey! Kan vi køre baglæns nu? Jeg så en banan secret derovre. Hvordan? Ja, men det er et spørgsmål, om vi bare skal skyde på væggene og sådan noget. Der kørte vi ind i væggen. Så du det der? Jeg tror, det er nogle af dem der, man skal samle. Det var det. Yes! Den første af dem. Det
prøve at slå lamperne. Det kan jeg skulle. Nej. Jeg tror, vi skal prøve at se, om vi kan køre tilbage igen, for jeg så altså en banan, som vi skal have fat i. Hvad gjorde? Ja, det så jeg da også. Jeg er nødt til at gøre det klar. Her, Liam, du kan. Og det der bomber havde jeg kastet den på hende. Der er sådan nogle bomber, vi kan kaste med. Men Klar. herhen i den der kasse der var der en banan. Kast! Gør det igen. Ja, nu prøver vi at køre derhen en gang til, så ser vi. Nu har vi lige et par stykker her. Det kan være, at vi kan ramme den nu. Den er for hurtig. Men jeg ved ikke, om man kan komme ud af vognen derhen til. Jeg kaster alt. Hvor mange bomber kan der være i? Jeg ved det ikke. Du har den sidste bombe. Hey, du danser med din mus. Så kan du godt se den bølle? You got this! Ej, det var lidt sejt. Så får du lov igen. Hvordan kunne du det der? Det ved jeg ikke, jeg tror bare, jeg var heldig. Husk guldet. Sådan noget guld. Der er masser af guld lige der. Du tager bøllerne, okay? Og du tager bøllerne. Ej, jeg synes også lige, du skulle prøve dem, Emilie. Det er for hyggeligt. Nej. Jo, aberne. Jeg tror altså godt lige, du kan prøve. Ja. Det giver mamma. Så er der ingen grund til at gemme sig. Jeg er klar. Hvad med bøllerne kommer? Men så kommer de derind og slår dig. Hvis du gemmer dig. Så er I nu bare komme i gang, du. Ej, Emilie, kom nu bare. Ej, stop, ikke? Fordi ellers så er du simpelthen ikke gammel nok til at få lov at spille med. Eller streame. Fordi det der nytter altså ikke noget. Hvad? Nu er bare så svært. Nej, det er kun fordi du ikke prøver. Jamen det er i orden, Retro. Så må du hygge dig. Vil hende ikke se mere? Men Retro, han skal lige noget. Så han har ikke lige tid til at kigge mere lige nu. Og tage noget af det. Så er det bare, hvor vi skal bruge det henne. Bare prøv at se mig. Der er en banan. Er du klar? Ja.
mere løb. Nej, jeg prøver også bare at ødelægge ting her, fordi der var lige en fjende, og så jeg lige. Så ved jeg bare ikke, hvor den blev af. Den er deroppe. Jeg kan se der noget under jorden. Jeg kan se der noget under jorden. Hvordan kan de se der noget under jorden? Jeg fandt den. Øjeblik, siger hun ikke. Hvorfor siger hende en mere? Fordi vi fik klaret en mere af de der bøller. Men vi er ved med at sige en mere, en mere, en mere. Så er det derfor, du spiller menu. Så er det derfor, du spiller menu. Hvorfor skulle jeg have det? Mor, må jeg godt få nogle mere? Må jeg godt få nogle flere? Bliver hvad? Hvad er det noget? Så må du lige vise, hvad det er, du lige har fået, mor. Hent kameraet sådan her. Hvad er det, du har fået? Det må du lige fortælle. Jeg tænker lige over det. Tænker du lige over det? Hvad er det? Lego Friends. Så kan vi lige gøre sådan her. Lego Friends. Så kan vi lige gøre sådan her. Så kan du prøve at vise den igen. Op til kameraet. En vaffelbåd. En vaffelbåd. Så kan du jo vise den her også. Okay, du gør nok heldig, hva'? Det er ikke min fødselsdag. Nej. Det er fordi, jeg synes, du er så nuttet. Nå, tak. Og så kan du også lige vise den her. Og så tror jeg, det var det. Prøv lige at vise den også. Det var det. Hvor siger de hvor? Hvorfor får du alt det? Det skal du da slet ikke have. Det er mig, der skal have alt det Lego. Nej, det er Animal Crossing. Jeg var lige ved at sige Animal Crossing. Jeg har fået den her. Men den havde jeg faktisk købt allerede i forvejen, så det fik jeg skæld ud for at have købt. Men jeg købte den her til mig selv, når du siger Animal Crossing. Kan den vises? Så har Tasha, hun har købt den her til sig selv. Det kommer jo nok ikke bag på så meget. Det kommer jo nok ikke bag på nogen. Jo. Og hun har også købt den her. Til Og så har hun åbenbart også købt den her. Harry Potter. Exakt. Og så er det den der. Og hvad er det her? Mere? Og så er det jo påske lige om lidt. Og mere? Jeg tror vist nok, der er en, der har været ude og bruge alt for mange penge. Ja, vi har ikke flere penge tilbage. Det var heldigvis mine egne penge. Det var heldigvis. Kan vi bygge den? Nej, ikke nu. For nu sidder vi lige og spiller. Okay, jeg savner at bygge Lego. Fordi du har ikke nok Lego. Nej. Jeg mangler en klods. Og det er bare så stort et sæt. Altså, det er sådan lidt... Ja. Og de der, det er sådan nogle små, der lige kan tage ens abstinenser, du ved. Den der violin, der spiller for dårlige undskyldninger derhen bagved.
Lego og spilkonsoller, de ligger meget tæt på hinanden. Hvad siger man, når man... Tak. Velbekomme. Er det noget, du kan bruge, Emilie? Er det noget, du kan bruge? Det tror jeg i hvert fald, du kunne. Fordi Du har snakket meget om Ariel, og så jeg tilfældigvis, der lige var det der sæt der. jeg vil have... Min yndlingsfisk, Ariel. Bumle. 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 Han hedder Tumle. Bumle, tumle. Bumle, tumle. Bumle er overhovedet ikke med i Ariel. Bumle, tumle. Han vil bare ruste endnu mere ned på bunden af det vand. Bumle, tumle. Bumle, tumle, bumle, tumle, bumle, Ja, men altså, bumle, jeg har jo faktisk prøvet at tænke på det den ene gang, indtil jeg opdagede, hvor langt væk der er Kim. Fordi jeg tænkte, at det kunne da være, at man skulle søge dernede. Men at det var måske lige lidt langt at pendle, da jeg fandt ud af, hvor langt ned det lå. Jeg vil ikke streame her. Hvorfor er du ikke det? Jeg har ikke lyst. Ja, den er lige heroppe. Jeg gør lige sådan her. Ja. Der var lige kassen for den her. Det er så langt jeg er nået her med den indtil nu. Altså, ja. Skal du lige vise din, du har tabt en tand? Nej, jeg skal vise, at en tænder der er klar. Skal du vise din voksentand er ved at komme op? Ja. Ja, og The Great Digger Tree derovre. Yeah, I Så just uåbnet. want the grown up tooth. All my tooth need to be grown up. Jeg snakker engelsk. Mhm. Jeg kan godt lide en sød lille hund. Mhm. Hey, den vil have en waffel. Men det ligner mere lidt en kat, det der faktisk, end en hund næsten. Nå ja. Det går. Det var ikke styrt mere. Nej, men altså, så er vi jo bare nødt til at sige tak for i dag, hvis du ikke gider mere lige pludselig nu. Tak for i dag. Husk at like and subscribe. Så bliver det bare en lidt kort en. Ja. Så, jamen så stopper vi lidt uventet lidt tidligere end planlagt i hvert fald. Så må I hygge jer derude. Ja. Så ses vi lige pludselig igen. På et eller andet tidspunkt. Så kan du sige farvel. Farvel. Hej, så kan du vinke. Husk at like and subscribe på vores hjerte.